Vi laver bestemte øvelser, som trykker muskelvækst i de rigtige områder. Rigtige positioner. Vi vil gerne have bredere skuldre, bredere ryg, pump i brystet. Det er stort set de øvelser, vi går efter, når vi går til at holde for sig. Motorsport. Så op, og ikke herop, hele tiden her, konstant pres. Til at lave noget, jeg kalder for rouletten. Måden du gør det på, det er, du tager 7 nede. Just sit back.